så er vi i bur hos lille Big Big Marmoset Princess. Hun er den sødeste lille abe i hele verden. Se, hvor hun går. Og vil du gøre din mad nu? Jeg har hendes mad lige her. Det er det, hun kigger på. Hej. Hej, skat. Jeg skal have en banan. Jeg elsker hinanden, mig og Big Big Marmoset. Det er min kæreste. Se, hvor sød hun er i sit hoved, når hun spiser. Så fokuserer vi lige. Hallo. Og det er bare det sødeste i verden. Okay. Skal vi lige have renset bordet. Der er noget avocado der, kan jeg se. Det ligner lidt sådan en lort. Lad os se, hvordan vi gør det. Lige det rene her. Det spiser ikke særlig meget. Det giver hende meget mere, end hun spiser. Sorry. Jeg elsker Oido. Hej. Hej. Hvor er jeg så sød. Skal du ikke tage det gamle med? Lidt træls at gøre det her bord rent før lige nu. Så kom ned. Oh. Hun er simpelthen så sød. Jeg zoomer ikke. Hun er så tæt på. Hun er så nuttet. Hun er ikke bange for noget som helst. Hun er den mindste abe i verden. Ej, hvor hun er sød. Ej, hvor er dejlig. Min yndlingsabe. Hun er så sød. Hun er så dejlig. Så har hun et overskæg. Jeg ved ikke, man kalder den på dansk. Måske lommeabe. Jeg er ikke sikker. Men på engelsk er det Pygmy Marmoset eller Pocket Monkey. Sød. Nogle kæmpe store ører. Jeg kan lige se dem lidt bedre her. Og grunden til, at vi ikke kan slippe løs, det er, fordi hun er ikke bange for noget som helst. Det vil sige, hun er ikke bange for os, hun er ikke bange for større æber. Og det eneste, de kan, det er at løbe og gemme sig. Fordi de har ikke rigtig nogen klør eller tænder. Hun vejer kun 140 gram. Lille bitte. Jeg er lidt tæt på nu. Og hun er simpelthen så sød. Kæreste lille væsen i verden.
Måske bliver den her film kun sjov for mig, så I fik ikke betragt hende så længe. Men det er i orden. Så kan jeg kigge lidt på det, når jeg kommer hjem. Jeg savner hende helt vildt meget. Åh. Så hendes tær. Hendes hænder, de er simpelthen sjove. Så lige en lille løve. Se, så jeg kalder hende for princess. Det er jo næsten en lille prinsesse. Så, du. Så løber hun rigtig sødt, så om hun går på høje hæle. Farvel.